Vi står nu i Havnegade, og bag mig ligger den katolske kirke, som oprindeligt er opført til fabriksbygning. I 1866 der opførte grosserer Rasmussen, som også havde bygget færgegården nede på havnepladsen og det gule pakhus, en fabrik, en cikoriefabrik, altså kaffeerstatning. I forbindelse med nederlaget i 1864, der blev der lagt 12 på cikorie fra hertugdømmerne Slesvig og Holsten. Og derfor forsøgte Rasmussen her, der var en driftig erhvervsmand, ligesom at se, om han kunne komme ind på det marked her. Det gik ind til starten af 70'erne, hvor han gik konkurs. Den var blevet overtaget af et stort national virksomhed, men den blev så lukket ned hernede der i starten af 70'erne og lå så tom indtil 1887, hvor den katolske kirke indrettede den til kirkebygning. De har ikke tidligere haft et sted en kirke, men det fik de så på det her tidspunkt. Og den er så stadigvæk katolsk kirke i dag.